slå igen, men hvad fanden, for vi fik din fed. Vi kommer for I så er stuske skade. Møder du os, så bliver der ballade. Vi siger aldrig undskyld, aldrig tak, men vi tager hvad vi vil have, og vi gør det med magt. Det var en lydkast, jorden var for dum og for grim, så indtil Pinti kørte nogen med sin ledre rem. Fra med bøllevaret, vi fik ham ned i blødet, nu ligger han og raller, mens han bløder ud af øret. Han var en nedkast, så næsten fik et knæk. Nu ligger han og raller i sit eget frak. Da vi kørte ham på karen, og vi brækkede hans ben, han kommer aldrig til at gå, for vi var 10 mod 1. 10 mod 1, ja vi var 10 mod 1. 10 mod 1, ja vi var 10 mod 1. 10 mod 1, ja vi var 10 mod 1. Vi var 10 mod 1. Stod og solgte kære inden frem til at bruge med sådan ørn, tog en tang, alle tænderne ud. Der er ikke noget at gøre, for vi gav ham på det tørre. Han kommer ikke til at høre, vi stak nåle i en dør. Han var en evighedshibe, han havde syret som slidt. Tog ham ind i os og bakken, bandede ham til sit liv hele natten. Fik han fyrene som mange til næste dag, blev han kørt væk i en ambulance. Det var ingen historie, der var overdrevet. Han var ubegavet, så jeg tog min oversagede. Butterfly kniv frem, lod den glide ind i ham, da han blev lam ved krampe. Det jeg kunne, mit kram, den var sikker, han var stikker, han har stukket os. Han fik 1, 2, 3 slag, en helvedes masse los, så ørnede øjnene i chancen, han mistede balancen. For han vidste, at det var han afsted med ambulancen. 10 mod 1, og vi var 10 mod 1. 10 mod 1, og vi var 10 mod 1. 10 mod 1, og vi var 10 mod 1. Vi var 10 mod 1. Men vi har ingen lyse sider, og vi gnider også i hænderne, så længe nogen lider. Vi ruller dem på gader og i skumle gyder, og vi smadrer dem med køller, så blodet det flyder. Drikker Coca-Cola, vi handler kun os selv. Tænker kun med røven og altid på os selv i byen. Jeg tog den aldrig blid, men hvis der bliver problemer, er vi ikke til en skid. Det var en neonazi, han har pølser i sit år, så indtil Pinti trimmeren det værste han formår. Men jeg blev lige fornøjet, da vi gik i hår på tøjet, så jeg tog en skruetrækker frem og gav ham ind i øjet. Vi har 90'ernes svar, du stamme kriger til at på vores svar. Stopper ikke, fordi du skriger, vi står aldrig alene, men altid i flok. Møder du mig alene, er jeg sikkert i blok. 10 mod 1, da vi var 10 mod 1. 10 mod 1, da vi var 10 mod 1. 10 mod 1, da vi var 10 mod 1. Vi var 10 mod 1. 10 mod 1, da vi var 10 mod 1. 10 mod 1, da vi var 10 mod 1. 10 mod 1, da vi var 10 mod 1. Vi var 10 mod 1. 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 Vi var 10 mod 1.
synes jeg bare meget. Paul her. Pavel der, Paul. Pavel, se her. Basement. Basement. The basement is sleeping. I don't know. I go there. Det var ellers en fed kortfilm der. Vi så fjernsyn i går, TV-gade, eller... Nå, den der... Sådan en lille... Hvad var det nu? Den der, den første? Ja, den første. Jeg kan ikke huske, om der var nogen titel egentlig. Entré hed den. Entré, det er rigtigt. Den sad vi og fik grineren over. Og så det der musik bagefter, det var herre sjovt. Ja, musik, det der noget mærkeligt noget, ikke? Men musikken var rigtig fed til den der entré, synes jeg. Det var rigtig fedt, det der underlægningsmusik. Ja, men det var noget en gamle polske plader, jeg har. Okay. Det var rigtig sygt. Det var sgu meget fedt. Det var min første film. Okay. Og jeg kunne lave et par stykker eller tre. Jeg har lige filmet vejen til gaderum. Så kører jeg ned ad Nørrebrogade. Okay. Og så drejer jeg til højre der. Så drejer jeg til venstre. Ned til Ansvar. Så til højre. Den vej, ikke? Den vej, hvis du nu skulle befinde dig på den del af... Så skal der være sådan en af... pil, nu drejer du til venstre. Ja. Det er ligesom turen til staden. Den der bustur til staden lidt. Ja, den er også bare helt... Nej. Det er sgu meget grineren. Jeg kan ikke engang huske, hvem det er ham der franskmanden. Henri. Ja, det er ham, der lavede det. Åh. Løb, han var også helt begejstret. Jeg synes sgu da, det er okay, altså. Så længe det bare er sådan noget skørt noget, Så i går, så satte han det der en eller anden tale ude i, jeg tror det er Folkets Park. Eller på Rådhuspladsen, Ja, den der hvad markade. fanden det var, mand. Så er det hele bare på hovedet. Ja! Helt ærligt, mand. Og så med kulturministeren, eller hvad fanden det var, med socialministeren, det der reception, så var de bare helt grønne i hovedet. Sådan en farve og sådan noget. Det skal ikke være normalt. Det skal ikke være helt vildt. Nej, det er ikke strømlignet. Det kan man ikke kalde det. Jeg har nu ikke set en tv-vært eller sådan en studievært eller et eller andet, der siger noget som helst. Det er meget fedt, synes jeg. Ja, men det er bare derude af... Nå, jeg tror det er det.
For lidt over 2 år siden holdt jeg et foredrag i Gaderummet om en mester, som hedder George Ivanovich Gurdjieff. Jeg fortalte dengang om hans syn på mennesket og psykologi. Og så manglede der den anden del, nemlig kosmologien, om universet, om menneskets forhold til universet, og om der overhovedet er nogen mening med, at vi er her. Om det hele er tilfældigt, eller ikke så tilfældigt. Om der er en grund til det. Og alle de spørgsmål, dem har Gurdjieff nogle rigtig gode bud på, nogle rigtig gode svar. Og det har jeg gået og arbejdet med, så den 19. april, her i Gaderummet, hvor vi sidder i øjeblikket, der holder vi et offentligt møde med sådan et foredrag, hvor jeg vil prøve, så godt jeg kan, at fortælle om den kosmologiske del af Gurdjieffs lære. Så I der er interesseret i livets spørgsmål, filosofi, i de åndelige ting, og som eventuelt kom til det forrige foredrag, I skal være meget velkommen til at komme igen.